Caseopgave med Lars og cykelklubben. Case. Lars på 18 år cykler på lavt niveau i den lokale cykelklub. Klubben har et elitehold, som Lars gerne vil træne sig op til at kunne køre med på og vinde løb med holdet. Hans forbillede er Lance Armstrong, fordi han har vundet Tour de France 7 gange. Hvad kan Lars selv gøre for at blive en bedre cykelrytter? Det første Lars han kan gøre, det er at sætte sig nogle realistiske delmål. Han kan sætte sig nogle procesmål og et præstationsmål. Præstationsmålet er, at Lars gerne vil op og cykle på eliteholdet. Procesmålene er så, hvordan han skal planlægge sin proces for at kunne nå op og cykle med på eliteholdet. Lars kan blandt andet tage en snak med sin træner om at sætte nogle realistiske procesmål, som gør, at han i sidste ende kan nå frem til præstationsmålet. Et procesmål kunne blandt andet være, at han skal blive hurtigere til at cykle en given distance, som er tættere på distancer, som eliteholdet cykler. Procesmålene gør, at Lars nemmere kan se gradvist, hvordan han kommer tættere på præstationsmålet. Det kan være fremmende for motivationen. Lars han skal også vide, hvad der motiverer ham. Om det mest er ydre motivation eller indre motivation. I forhold til persontype, så er Lars en persontype 3, eftersom han gerne vil på det her elitehold, men han vil også gerne op og vinde løbende. Så hans konkurrenceorientering er høj, og opgaveorienteringen er også med. Han skal på eliteholdet, og han skal vinde nogle løb. Man kan argumentere for begge dele. Den ydre motivation er, at Lars han gerne vil op og vinde de her løb. Og han har en indre motivation, som er det her hold, han skal op på. Han har lyst til at beherske de her nye færdigheder med at blive en bedre cykelrytter. Hvad kan klubben gøre for at hjælpe Lars til at blive bedre? Det første klubben kan gøre, det er at vejlede ham i at sætte nogle ordentlige delmål. Nogle ordentlige procesmål. Og derefter kan de så vejlede ham til effektiv træning til, hvordan han kan nå de procesmål hurtigst muligt, og derved komme tættere på sit præstationsmål, som er at komme på eliteholdet. De kan blandt andet rose og anerkende hans fremskridt, og i første omgang fokusere i træningen på mestringsklima, hvor man fokuserer på at få Lars til at blive en bedre cykelrytter. Senere, når han så har opnået de færdigheder, kan man begynde at fokusere på konkurrenceklimaet, for at han kan blive bedre til at cykle på elite-niveau og være med til at vinde løb. I hvor stor en grad skal Lars' motivation være selvstyret? I forhold til graden af selvstyring, så ligger Lars lige i midten. Der er noget introduceret regulering og noget identificeret regulering. Han er introduceret reguleret i form af det her elitehold, som han måske har fået nogle vaner fra, i det han gerne vil vinde løb. Der er også tale om identificeret regulering, det at han ved, hvad der skal til, og han skal gøre de her fremskridt for at nå det her elitehold, for at nå sit præstationsmål.